Tomme lokaler og få mennesker er ofte det syn, der møder de besøgende i Kolding Midtby. Derfor har Kolding Kommune tirsdag aften inviteret erhvervsdrivende og borgere til en workshop for at få inspiration til at skabe mere liv i Midtbyen. En af deltagerne ved aftens workshop er Søren Harsø, der indehaver livsstilsbutikken Harsø i gågaden og er medlem af City Koldings bestyrelse. Du er alt tilgængelig i nogle lange åbningstider. Du kan få dagligvarer mange forskellige steder. Hvor tidligere kom man i Midtbyen kun for at gøre sin indkøb. Nu er det lige så meget et opholdsrum i forhold til et handelscentrum. Og det skal vi formå at aktivere, så det fungerer på begge måder. Først får deltagerne inspiration fra to oplægsholdere om, hvordan man kan skabe mere liv i Midtbyen, inden workshoppen for alvor går i gang. Det er det, jeg sagde, Kjeld, mens du lige var væk, siger. Jeg har bare en tanke omkring det her miljø her med alle de her ungdomsboliger og alle det her uddannelse. Der har vi en opgave i at gøre det spændende, og at de skal have lyst til at bo her, blive her og bruge deres penge i Kolding. Aftenen igennem bliver der diskuteret livligt, og det er tydeligt, at deltagerne virkelig brænder for at skabe en bedre Midtby. Hvad skal der ske med Søndergade i den sydlige del, altså fra åen og nedad? Men ja, du får alle de boliger her. Ja. Der er også lige noget liv her i Søndergade. Ja, men dem skal du bare sørge for, nu er jeg bare bundærlig, luk lortet, lave det til lejligheder fra top til tå, grønt område i midten, og lede alle dem, der kommer her, direkte ind i Midtbyen, for vi kan ikke skabe mere handel end derfra og herned til. Efter en times tid er gruppearbejdet slut, og det er tid til at få nogle bud på bordet. Når man kommer ind og skal finde Midtbyen, der mener vi, det er oplagt at lukke Jernbanegade og køre trafikken den anden vej rundt. Flere blomster og små oaser, så øjnene kan gå mere på opdagelse. Der ligger også en stor fed post-it, hvor der står ingen grå facader. Kolding er her. Efterhånden blevet 50 Shades of Grey på den kedelige måde. Så det synes jeg, ja. Efter forslagene er workshoppen slut, og Søren er positivt stemt over flere ting. Jeg synes faktisk, de to bedste ting, det var indledning for mig med de her input- og inspirationsindlæg, der var til at starte med. Det er egentlig det, der giver mest. Så synes jeg, det der er positivt ud over det, det er, at der kommer så mange mennesker, og folk egentlig også ønsker at bidrage konstruktivt i idéudviklingen til vores Midtby. Men jeg er egentlig positiv over den tilknytning, der er, og også at folk de byder ind. Så det lever op til mine forventninger, og måske også lidt mere positivt, end jeg egentlig havde regnet med.